Hej og velkommen til Albert og Antons Faxe Kondi-hjørne. Vi er simpelthen tilbage. I dag der har vi Anton med. Albert. Er det derfor, jeg skal den her på? Nej, Morten. Ja, okay, vi har... Hvorfor kalder du mig Anton? Okay, vi har Morten med i dag. Anton han er simpelthen ude at rejse, så Anton kunne ikke være med i dag. Vi prøvede lige at snyde som om, at det var Anton, men Morten er lidt dårlig til at spille Anton. Så vi har Morten med i dag. Tada! Giv dig lige selv en klapsalve, Morten. Jamen, jeg føler mig også vildt velkommen. Nå, start med Morten. Er du klar til i dag, Morten? Ja, jeg er fuldstændig klar. Er du klar? Vi har jo simpelthen fundet en masse dejlige videoer med Faxe Kondi, hvor der er nogle af jer, der har uploadet sindssygt mange videoer og givet en masse grønne kort. Morten, du har simpelthen taget en video med i dag. Ja, det er jeg. Jeg har den her video med. Hvad er det for en video? Jamen, skal vi ikke lige prøve at se den? Skal vi se den? Og det er simpelthen, Morten har fortalt mig, at det er Faxe Kondi Target, så lad os se den. Nej, så sker der noget der. Nej! Er du sindssyg, Morten? Jeg synes, det er den der video var genial. Det er genialt, det er kreativt. Det er Faxe Kondi Target, og de vælger simpelthen at gå ind og bruge en hest. Den der er for sindssyg. Det er sygt, altså. Skal vi lige se, om vi kan finde nogle flere, Morten? Har du egentlig prøvet at lave nogle af de her discipliner, Morten? Ja, men jeg har ikke filmet det. Det er bare sådan for sjov, du ved. Synes du, det var svært? Nej. Ikke, nu tog jeg også bare den der, hvor man skulle tage et billede, ikke? Posen? Ja. Hej, så er vi her. Vi vil super gerne med til Guldtuben. Vi vil mega gerne med alle jer YouTubere. Okay, jeg skal prøve at bunde den her Faxe Kondi. Okay, hun bunder den. Kom så, Andrea. Og de har speedet den op. Nej. Fed video. Genial. Morten, prøv her. Vi har simpelthen ikke tid til at se flere videoer, fordi vi skal have fundet en vinder, der kan vinde 2 Guldtuben-billetter. Som de der piger siger, de vil gerne med til Guldtuben. Og hvis I simpelthen går ind og uploader en masse videoer, så kan I også få lov til at vinde, måske næste uge, hvor I kan vinde 2 Guldtuben-billetter. Morten, jeg har vinderen her. Har du vinderen der? Skal jeg lige lave jeg tænker, kan du lave nogle ørnelyd nu? Igen? Morten, er du klar? Jeg ved ikke, hvad en ørnelyd er. Er du klar? Ja. Trommelvivel, Lars. Vinderen af denne uge er Helle Nielsen, a.k.a. Helle. Tillykke, Helle. Tillykke, Helle. Du har vundet 2 Guldtuben-billetter. Vi glæder os til at se dig. Vi glæder os til at se dig. Det var simpelthen alt herfra. Vi vil sige tusind tak, fordi du så med. Tak til Morten. Anton kommer igen næste uge. Han er lige i Paris og hygge med Daddy. Sådan er det. Og Morten, du skal lige være lidt bedre til skuespil næste gang. Lige spille lidt Anton og... Jamen, jeg vidste ikke, at jeg skulle... Ja. Tak fordi du så med. Vi ses. Hej!